Når du har startet TI Inspire på din computer, så ser det cirka sådan her ud. Det første vi skal gøre, det er, at vi skal skaffe os noget mere plads at skrive på. Så gå op i Fil og vælg Nyt TI Inspire dokument, sidestørrelse til computer. Så er der åbnet to dokumenter i øjeblikket, kan man se hernede. Dokument 1 og dokument 2. Dokument 1, det var det oprindelige med den lille skærm. Den kan vi ikke bruge til noget, så den sletter vi. Så skal vi tilføje en applikation, så jeg klikker her, og så skal jeg vælge, hvilken applikation jeg vil bruge, og der er forskellige applikationer til forskellige formål, til f.eks. at tegne grafer eller lave noget med regneark, men vi starter med den, der hedder nummer 6, noter. Noteapplikationen er nemlig rigtig anvendelig, når man skal skrive besvarelser i Inspire, fordi man kan blande tekst og beregninger. Her har jeg skrevet noget tekst, og nu vil jeg så gerne indsætte en beregning. Når man skal indsætte en beregning, skal man bruge det, der hedder et matematikfelt. Det hjælper ikke noget at skrive 2 plus 3 her. Det bliver der ikke regnet noget ud af. Så jeg skal skrive mine beregninger inde i et matematikfelt. Et matematikfelt indsætter man ved at holde kontroltasten nede og klikke på M. Altså Ctrl-M eller på en Mac Command-M. Sådan, så her er et matematikfelt. Nu kan jeg så skrive 2 plus 3, enter, og det bliver så beregnet. Jeg kan også gå ind og ændre i regneudtrykket. Hvis det nu var 2 plus 3, en halv, jeg gerne ville regne ud, så skriver jeg 3.5. Læg mærke til, at Inspire bruger decimal punktum, ikke decimal komma. Og så bliver det beregnet til 5,5. Her kan vi også godt se, at der faktisk er nogle farvekoder. Det input, det vi selv har tastet ind, inputtet, det bliver farvet blåt, og Inspires resultater og beregninger, de bliver farvet grønne. Hvis nu jeg gerne vil erstatte den lille pil her med et lighedstegn, fordi de to udtryk her, altså de her to værdier er jo sådan set de samme, ja, så kan jeg højreklikke ind i matematikfeltet og vælge attributter for matematikfelt. Og så kan jeg, der hvor der står indsæt symbol, kan jeg vælge et lighedstegn. Der er også andre tegn, man kan vælge i andre situationer. Sådan. Så kan jeg jo for eksempel prøve at ændre mere herinde, hvis jeg nu gerne vil regne ud, hvad 2 plus 3,5 gange 2 er. Ja, så et gangetegn, det får jeg ved at bruge stjerne. Så trykke stjerne på tastaturet. Gange 2. Så når jeg trykker stjerne, så skriver den faktisk et gangetegn. Og 9. Mm-hmm. Jeg kan også lave brøker. Jeg kunne for eksempel her i stedet for gange 2, så kunne jeg skrive dividere med 2. Der bruger jeg bare brøkstregen ovenover 7-tallet. Tasten der. Og læg mærke til, at så bliver det skrevet som en rigtig brøk. Så nu jeg går ind og ændrer 3,5 tilbage til 3 og trykker enter, så afleverer Inspire resultatet som en brøk, fordi når der kun indgår heltal i inputtet her, altså 2 og 3 og 2, så afleverer den resultatet så eksakt som muligt, og i det her tilfælde som en brøk. Hvis man gerne vil have resultatet som et decimaltal i stedet for, så kan man holde command-tasten eller kontrol-tasten nede, mens man trykker enter. Så kontrol-enter på en PC og command-enter på en Mac. Så får vi resultatet i decimaltal. Ja, det sidste jeg lige vil vise her. Vi kan fortsætte lidt herhen. Jeg indsætter lige med command-m eller kontrol-m et matematikfelt. Og så vil jeg lige vise, at man faktisk kan bruge nogle af de her skabeloner herover. Så hvis nu det er en kvadratrod, jeg gerne vil beregne, ja, så dobbeltklikker jeg her på kvadratrod, og lad os sige, at det er kvadratroden af 5. Så synes man jo, der sker jo ikke noget, men det er igen det her med, at Inspire, den vil gerne aflevere resultaterne så eksakt som muligt. Så hvis det er et decimaltal, jeg gerne vil have ud af kvadratrod 5, så skal jeg holde kontrol- eller command-tasten nede, mens jeg trykker enter. Sådan. Ja, så der er nogle skabeloner herover, man kan bruge.
Lad os kigge på et andet eksempel. Ja, lad os sige, at jeg gerne vil indsætte nogle formler nu. En cirkel med radius R har omkredsen, og her vil jeg gerne skrive formlen for omkredsen af en cirkel. Så igen, for at skrive den pænt, så indsætter jeg den i et matematikfelt, så jeg holder kontrol- eller command-tasten nede, mens jeg taster M. Og omkredsen for en cirkel, den er 2 gange pi gange radius. Så 2 gange, altså stjernetasten igen. Og så skal jeg have fat i pi. Og det er igen herovre i dokumentværktøjslinjen, i den her bogfane, og så hernede under tegn, der er pi. Og hvis jeg dobbeltklikker på pi, så kommer den herover. Og så gange r. Så omkredsen 2 gange pi gange r, og arealet, her vil jeg også gerne indsætte et matematikfelt med Ctrl M eller Command M. Og formlen her, den hedder pi gange r i anden. Så skal jeg fat i pi igen, dobbeltklikker, gange, det er stjernetasten, og så r i anden. Og der kan man, for at få i anden, der kan man bruge enten den her skabelon, og så indsætte 2 her, eller, jeg sletter den lige igen, man kan også bare på tastaturet bruge hat-tasten, så sker der ikke noget, når man klikker. Det ser i hvert fald ikke ud, som om der sker noget. Men hvis jeg nu trykker på 2, så kan jeg se, at der dukkede det der felt op. Så der er altså flere muligheder her. I hvert fald er det vigtigt, at man ikke bare bruger typografierne herover. De duer nemlig ikke. Og hvis jeg trykker Enter nu, så bliver formlen sådan set bare gentaget igen. Der er jo ikke rigtig nogen beregning her. Men jeg er jo egentlig ikke interesseret i at se formlen 2 gange. Så hvis jeg nu højreklikker inde i matematikfeltet og går ned i attributter, så kan jeg her i feltet input og output, der kan jeg vælge at skjule output. Sådan. Det samme kunne jeg gøre her, hvis jeg var kommet til at trykke enter her. Ja, så kunne jeg også lige gå ned og skjule output. Sådan. Ja, så kunne det jo være, at jeg gerne ville beregne simpelthen arealet af en cirkel. Lad os sige, at vi har en cirkel med radius 3. Hvad er arealet? Jeg indsætter igen et matematikfelt med Ctrl-M eller Command-M. Og så skal jeg jo sådan set have skrevet det her igen bare med 3 i stedet for R. Så jeg finder lige pi gange 3, og så skal jeg lige have, nu klikker jeg på hat-tasten, og 2, sådan. Så får jeg at vide, at radius er 9 pi. Hvis nu jeg gerne vil have det som et decimaltal, så klikker jeg herind og holder kontrol- eller command-tasten nede, mens jeg trykker enter. Vi tager lige et eksempel mere. Lad os sige, at vi gerne vil omregne fra en årlig rentefod til en månedlig rentefod. Så vi skal have R måned. Bruger jeg den her. Sådan. Den er lige med. Så skal jeg have et matematikfelt. Så Ctrl-M eller Command-M. Og nu skal jeg så have den 12. rod. Der bruger jeg de her matematikskabeloner. Den 12. rod, det er den her. Så skriver 12 deroppe. Og så skal jeg have den 12. rod af, ja lad os sige, at den årlige rentefod er 9%. Så det er så 1 plus 0,09. Og husk punktum i stedet for komma. Og så skal jeg, efter jeg har udregnet den 12. rod, så skal jeg trække 1 fra. Så nu skal jeg lige væk fra rodtegnet. Hvis jeg bare her skriver minus 1, så er jeg stadigvæk inde i rodtegnet, men det skal jeg ikke være. Så jeg bruger lige pil, jeg taster lige pil til højre for at komme ud fra rodtegnet, og så minus 1. Her ser man, nu kommer minus 1 udenfor. Sådan der. Og igen kan vi gå ind og
ændre til lighedstegn. Sådan. Og så kan vi selv lige genkende, at det der, det er vist 0,72%. Så en. Så lige afslutte med en konklusion. Sådan. Så på den måde kan man altså blande beregninger og tekst. Lad os tage et lidt mere kompliceret eksempel som det sidste, og nu vil jeg gerne indsætte en ny opgave. Så nu har jeg skrevet noget på den her side, og hvis jeg her går over i dokument værktøjslinjen og klikker på den her, så kan jeg se, at jeg har en opgave 1. Lad os sige, at det her det er opgave 1. Godt nok var der flere opgaver i den, og det er en god idé at nøjes med en opgave per Inspire-opgave. Men nu vil jeg gerne indsætte endnu en opgave. Så går jeg op her i indsæt og vælger opgave. Ikke side, men opgave. Så kommer jeg nemlig til opgave 2. Så skal jeg igen vælge, hvilken applikation, der skal indsættes, og jeg vælger igen noter. Her er en opgaveformulering. Og den her opgave handler om at indsætte i en formel. Og de oplysninger, vi får, der kender vi tre af størrelserne i formlen. Vi kender K, vi kender R og vi kender N. Det vil sige, at formlen her den skal omformes, sådan at den sidste størrelse, K0, bliver isoleret. Det har jeg så gjort her. Her der har jeg simpelthen indsat formlerne i matematikfelter. Og så har jeg sørget for, da det jo ikke er en beregning, men bare er en formel, der skal stå pænt, så har jeg sørget for inde i attributter at vælge i input og output, at der ikke skal være nogen beregning. Og det samme med den her formel. Så som man kan se her, at tekst og formler de bliver blandet. Nu vil jeg så regne lidt videre på den her, fordi jeg nu vil indsætte de værdier for K, R og N, som der står her, ved at indsætte i formlen og så få beregnet K0. Jeg vælger her at holde K0 udenfor matematikfeltet. Sådan. Lige med. Og så indsætter jeg et matematikfelt med Ctrl M eller Command M. Og jeg får brug for en brøk, kan jeg se. Så jeg går lige herover i dokument, værktøjslinjen, vælger bogikonet her og finder brøkskabelonen og dobbeltklikker på den. Så skal jeg indsætte K. Det var 64.919. Og hernede der skal jeg have en parentes, opløftet i en potens. 1 plus renten, den er 3%, altså 0.03. Husk decimal punktum. Og så skal jeg opløfte til potensen 5. Så nu kan jeg jo vise det ved at bruge den her skabelon. Dobbeltklikker her. Og så skriver jeg 5. Sådan. Enter. Nu vil jeg jo gerne have det beregnet. Så jeg ændrer lige pilen til et lighedstegn. Sådan. Så er jeg jo sådan set færdig, og jeg kan skrive en konklusion. Begyndelseskapitalen var på 56.000. Så det her er altså et eksempel på, at man kan skrive sin besvarelse i Inspire og blande formler og beregninger med tekst.